Saatana me. You know what? It's on you, of us. In Hatton Island. Yeah, yeah. Okay. Good. Something to do today. Jeg har kamera. Nej, jeg har ikke kamera. Hey, bogen er lige herovre. Jeg er på vej. Du fik billedet. Yeah. Der er lidt med larm. Psycho Wiener. Åh, herinde. EMF 3. Ind i vi så. Det er en soveværelse. Det kan være på den anden side. Ja. Det kan være på den anden side. Ja, yep. Det, han stod op ad væggen, så det kan godt være herinde også. Yep. Og det var ikke så lang tid så. Hvad siger temperaturen? Der er nogle steder, der er simpelthen temperatur. Hvad var det, han hed igen? Mary Wright. Mary Wright. Mary Wright, eller hvad? Wright. Mary Wright. Mary Wright. Let's get my beater. Mary a fucking cunt. Tony Garr. Tony Garr. Toulouse, bitch. Om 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 om. Hvor sandede de på? Der er det væk 90. Ja, der er ikke rigtig sket noget. Jeg kan ud og kigge efter det, der hedder Ghost Ops. Er vi tiden af? Bare lad døren stå åben. Det kunne godt flytte det, hvis der er. Martin Sanity er på 54, og Akos er på 79, og min er på 90. Lige Elisabeth her igen, playing som spooky phasmophobia, ha? Huh? Ved ikke hvorfor jeg skriver på engelsk. Hende der lærer Elisabeth, hun er inde på min chat. Jeg vil spille noget spooky games.
spooky, scary skeletons and shivers down my spine. Hvorfor er der ikke nogen kameraer ind længere? Alle kameraer blev deaktiveret. Det er kun dem på panden. Eller den der, den der. Den er ikke deaktiveret, men den sidder et mega mærkeligt sted. Jeg tager en spirit box med. Okay. En der gider, ja. Bare tag lige et par piller. Jeg kan sige, at jeg har skyld. Let's do this, boys. Har du noget til at kigge efter? Hvad hedder det? Fingeraftryk? Ja. Spirit box. Spirit box. Gen Oni. Oh, yes, better. Okay, Uni, så er det Ghost Riding. Og Jin, så er det Ghost Ops. Så vi leder efter Ghost Riding eller Ghost Ops. Hvor er kameraet? Jeg har det. Samlet det op og tændt det. Luk for, hvad hedder det ting, hvis jeg har fået svaret. Så ja. Ghost Ops eller Ghost Riding? Giv os en sign. Penis man, giv os en sign. The man of penises. Hvorfor tog du kamera? Det kan herinde i stedet mig. Tror det er bedre spot. Eller noget. Skrætter du flotter du? Lad os se. Ser du noget? Hvad fanden er det der? Hvad laver du? Men jeg kan godt se alligevel. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg skrev sådan, hvordan Ghost Ops fungerer inde på is. Ja, jeg kan jo de standards, de er på sådan 55. 55. It's a damn bitch. Okay, jeg er helten. I'm on my way. Jeg synes, I sagde, jeg var helt nede på fedt. Jeg sagde 55, men jeg ved ikke rigtigt, om du hørte det. Det kom ikke igen. Okay. Kan du lige lukke en lyst? Lyset er lukket. Der er ikke lys nogen steder. Der er ikke nogen lys nu. Der er ikke lys nogen steder, AK. Hvorfor fanden er der så fucking lyst? Ej, jeg fik et billede af Apex Leader Ghost. Nå, der er Ghost Riding. Der er Ghost Riding, AK. Yeah.
prøv at se ghosten i det der interaction der. Okay. Hvem er sådan fucking... Hvem er han så mega pixeleret? Læg en der, Michael, klar. Nej, jeg lægger en her. Det kom her, ikke så. Mary White, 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 Mary White. Okay, hvad sker der? Mary White skriver også i den her. Mary White. Åh! Oh. Er missionen klar nu? Mary White. Mary White. Fucking bitch hunt us now. Mary White. Mary White. Mary White. Give us a sign. Hey, der er et lys på det her, let me ikke sige. Det kan være, det er den, der tænder, hvis den tænder lyset. Ja, og den tænder også den ting der. Mary White. Cool. Mary. Hvor meget? White. Mary, Mary, Mary White. Mary White, please fucking call me now or I'm gonna kill myself. What? Mary White. Mary White. Mary, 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 Mary White. Fucking Walter White, Walter White, Walter White. Say my name. Walter White, Walter White. Mary White. Say my name. You think that would happen to me? You think that would happen to me? I am the one who knocks. Yeah. Mary White. Come out. Come out, come out wherever you are. You bitch. Fuck you trash. Please. Go. Please, fuck, fuck, please, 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 give us a sign. Hey, that dirty water. Fuck your bitch, give us a sign. Fuck your bitch, give us a sign. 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 Oh, make it back! Det var mig, Martin, farvel! Hvordan? What? How did that happen? Han kom til toilettet. Ja. Vi har ikke klaret missionen. Nej, det kan jeg ikke gøre. Vi har ikke klaret missionen, vel? Har I ikke klar missionen endnu? Har vi klar missionen nu? Jeg går ud og kigger. Det er lidt åndfærd siden, at vi er i samme rum, men okay. Et lys? Nå ja, det er godt nok. Nej, den er ikke klar endnu. Rocko. Nej, jeg klarer den sidste, så jeg får så mange penge som muligt. Are you a pussy? Vil du gå ind, eller hvad? Næh. I do be the dead. Jeg tror ikke, det billede virkede, Martin. På min krop. Vi er sikker på, det er toilettet. Det var der, hun spawnede.
for noget? Bælter. Nej, fordi der stod ikke dead body på ting. Skal der det ved jer? Nej. Så er der dead body ved dig? Ja, vi har aldrig taget billeder af det. Jo, ja, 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 ja. Fuck you, bitch, fuck you, bitch, fuck you, bitch, fuck you, bitch. Harry White, fuck you, beer, beer, beer. Jeg har tjort på ham. Akko, jeg håber han ser på mig, så det er bare sådan, Jeg prøver at fortælle dig noget, Akko. Kan så save hen foran ham. Godt, det er dig, Mikkel. Stop. Tag den først. Da da, stop. Har det virket endnu? Hvem har et fucking skab om bag, hvad hedder det, om på den anden side af toilettet? Hvad du laver? Det var også lidt træt på den måde, han gør, fordi at da det var, hun kom, Martin, ikke? Hun var imellem os, så jeg var sådan, og jeg tror, hun løb efter dig, men det var mig, der døde, fordi jeg var inde i hele tiden, tror jeg. Nej, ikke nu. Jeg kan også have Mary White. Nej, no. Jeg kaster alle skoene af til ham. Hvad har du gang i, Mikkel? I'm the shoe ghost. Ghost of the shoes. Fuck, der er mange sko ind på det værelse her. Han kaster dem ud. Jeg tror ikke, der er flere sko tilbage. Gå ind, Martin, og så sige Mary White og sådan noget til ham. Jeg tror, at AK'en siger ikke noget. Ring i døren. Ja, ja. I am not scared of you. Der skal et eller andet nu. Der. Ej, det kan godt. Same, jo, for det. Så man vil kille mig. Sig det til AK. Det er AK. Jeg går ind i huset sammen med dig, sådan at sanity den går ned, og så kan man ikke stå og blive ned igen, der må vi slet ikke sker. Jeg er sådan den er på 4 nu. Nej. Please watch me now. Because I'm having a bad time.
Sky, Tiger. Stadigvæk ikke. Så er der på 10 nu. Hey, I har klaret den. Get out of there, you're risking your lives. The fuck you say to me, you little bitch? Jeg fik stadig 220. På grund af en siren. Jeg fik 140. Ja. Jeg fik 175 for bare for insurance. Du havde nok mere man, end vi havde. Det havde jeg sikkert. Og fuck, jeg har 642. Ja, ja, men jeg har vel lige været død, og jeg køber... Jeg har 2.000, Mikkel! Jeg har altid 2.000. Jeg har 2.000, Mikkel. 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 That's not fucking me. I will fuck me. Stop me now. Having a good time. Having a good fun. Stop Mega. Stop Mega. Hey, Sandy, de spillede, hvad hedder de? Sandy, de spillede Among Us, eller hvad? Ja. De er fuld hold. Nå, okay. Hvad er det? Nej, jeg var bare sikker, fordi de vidste ikke på fuld hold, så. Jeg har spurgt. Jeg havde chancen, men på det tidspunkt, der havde jeg andre planer. Nå. De planer, de har så ændret sig, så jeg har ingen planer. D&D. Mikkel, hvad laver du? Du fucking lort! Kom ind, Mikkel! Nogle af de planer, jeg havde, dem kom jeg har ready up. Jeg ikke med til, fordi jeg ikke har haft det særlig godt i dag. Nå. Og så D&D, det ændrede sig. Det går nok. Vi kan spille... B-teamet kan bare spille her i år. Vi er B-teamet, jo. Hold da, åbenbart. Kom her, det sidste. Kom så, drenge, se her! Fuck me. Klar, jeg kan gøre det. Åh, så close. In the nose, like a tiger. Na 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 na, and the banner boy. Drenge, se her, så close. Jeg laver bowling. Fuck me now, cause I am a virgin. I am a virgin. Don't fuck me now, because I don't want to be a whore. I want to go. I don't wanna lose my V card. I want to go into heaven. Jeg skal lige sætte den her sidste pinken op her. Don't fuck me now, because premarital sex. Premarital sex is a sin. Yes! Don't fuck me now. Because premarital sex is a sin. Premarital sex is a sin. Please don't run into my knife. Please don't run into my knife. Like a tiger. Killing is a sin. Crucifix, Moses and the Saul, Helen, Martinez. Og respond to people who are alone again. Jeg har IMF kamera. Jeg har IMF. Og Ghostwriting. Jeg har temperaturmåler. Dreng, jeg har temperaturmåler, det siger du til jer. Min mor har hun en temperaturmåler. Åh, 5.
EMFM. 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 EMFM i fandt det. Det var rettet. Ja. Er du der har en spiritbox med? Nej. Jeg har kamera. Jeg går på jagt efter... Napoleon. Ja. Jeg går ud og henter mere shit. Jeg har kamera. Hallo. Kan hvad var det med, at jeg skal have salt? Are you here? Spiritbox! Jeg tror ikke, vi har... Nå, vi har sat med en eller anden. Spiritbox! Okay. What's your age? Så det er Jin eller Oni. Så det er enten Ghost Riding eller Ghost Ops. Jeg har to kameraer ind, så du behøver ikke tage kameraer ind. Eller har jeg to kameraer? Jeg har kun én kamera. Jeg kan ikke finde det ene kamera. Kom, skat. Må lige stop, man. Jeg har kamera i hånden, der fucking vil. For helvede, man. Ah, han tænder. Juice box in the cellar. Det tror jeg også. Ah, motion sensor. Det er, hvis der er køleskab. Er der et køleskab i kælderen også? Ghosty, please don't kill me, I don't wanna die because I'm shy. Ghosty, please don't kill me, I don't wanna die because I'm not shy. Har du fundet en juice box? Ghosty, please write to me. You never write. You never write, my friend. I just want a message from you. Please, a message me. Hvad? Alone, tror jeg. Men vi har allerede fået Spirit Box. Jeg ved ikke, om du har hørt det. Jeg var på den anden side. Ah, okay. Altså, vi leder efter Ghost Riding, eller... Nå, Ghost Riding er der. Så det er en uni igen. Det sidste, man mangler, er salt og crucifix. Jeg har fået begge, jeg har begge to med. Okay. Easy. Hey, min ven, kan du også lige write den? Fuck you. Pre-mail, the sex is a sin, my friend. Pre-mail, the sex is a sin. Hvad sker der? Er der ikke hårdt? I'm a racing car. That's not stopping me. Please hunt me, please. Hunt me! Hvad var det, han hed igen? Hvad er det, hun hedder? Hun hedder Elizabeth, man.
Hey, den er træt i ting. Åh, oh, der er træt i ting, så... Så det kun går ud af fixen. Okay, fucking hunt me, bitch, hunt me, bitch. Bitch, pussy, bitch, pussy, bitch, pussy. Hunt me. Helen, hunt me. Helen, hunt me. Helen, hunt me. Helen Martinez. What? Ah! Leap! Hej, Kå. Ego, vi har gjort det. Har I et billede af det? Nå, det har vi ikke, nej. Det er måske en fin nok idé. Jeg har en ny fan. Helen Martinez, show yourself. Du har lus. Give us a sign. Helen Martinez, you fucking bitch. Helen Martinez, show yourself. Helen Martinez, fuck you bitch. Helen Give us a sign. Give us a sign. You harlot. Hey, dogs, can we brænde huset ned, man? Helen Martinez, give us a sign. Hey, man, kan du ikke tænde dem herind også? Oh, det kan man! I didn't know that. Give us a sign. Give us a sign. Helen Martinez, give us a sign. Jeg tror, det er en god idé, det her. Ja, jeg tror, det er en rigtig god idé. Vi brænder huset der! Så, hvis der... Det kan ikke håndtage, hvis der ikke er noget hus, man. Er der meget, der kan høre en lyd af en, der går mega meget? Ja, det er mig. Ja, der var et eller andet, der kiggede lige der. Jeg ved ikke, om det var en bug eller om det var det, var, man. Helen Martinez, give us a sign. Hey man, tænd ovnen. Tænd, hvad hedder det, brændeovn? Tænd, hvad ikke brændeovn? Hvad snakker den? Jeg går ned og det kan man ikke. Hey, den er... Hvorfor er det? Den er træt på alle, hvad hedder det, salten endnu. Helen Martinez, give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Hey, hvor er krucifixen henne? Nå, det er okay. Helen Martinez, give us a sign. Hvor er det andet krucifix? Og når det bliver fjernet? Det er væk. Ja, det er væk. Vi skal nødt til at holde øje med det der nu. Show yourself. Nå, det er væk! Ha! Jeg skal ud! Kig bare ind igennem. Ego! Begge krucifixene er væk. Vi har ikke fået et billede af hende endnu. Ego, den har håndtet. Den har bare fjernet begge. Den, den er var alene. Ja. Ah, yes. Efter de forsvandt, der havde den chancen. Nå. Det er fordi hun er dum, jo. Jeg ledte efter Ouija board, men jeg kunne ikke finde det. Er vi done, eller hvad? Med den her, tænker jeg, siden vi har ikke... Ja, vi har ikke hans skæver. Hej, husker jeg. Ja, det er Uni. Uni-chan. I got 210 Jeg fik 210. I got $210. We only have a small loan. Small loan of $1 million. Cause I don't have any professional that small, and I don't want to do any medium shit, cause that's just too anxious for me. Insights from me. I don't wanna do the being a pussy is a sin to the Bible. Being a pussy is a sin.
is a sin for the Christian truth. For the Bible, I don't believe in it. The Bible is the God, one and only book written by God himself. The Bible. The Bible. He didn't write shit. He can't even write. He's too dumb. Real. Han ligesom Christian, ikke skrive. Christian, han, Christian er Gud. Hvordan kan vi snakke om Christian, når vi skal ind til fucking farmhouse? Vi skal ind til, hvor Christian bor. Jeg tror, han vil ønske, at han boede der. Nå. Ja. Nå, jeg har det ready up. He was buying stuff. Er der egentlig den max, så se hvad man kan have af de forskellige items? Ja. Yeah. Yeah. Nå, altså. Så han købt. Det kan være, der er 999. Det kan være. Don't stop me now. Vi er alle sammen ready up, man. Hvorfor starter du ikke? Having a good time. Jeg lige ved at spille på Magono. Nej. Hey dig. Alle mine tikker med ikke hatcher. Jeg er sådan. What the fuck? There's the stopping me. Alright, so yeah. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Sold, EMF Frida, Linda Jones, respond to people who are low. Linda Jones. Linda Jones, give me your cast. Linda Jones, respond to people who are alone. Linda Jones, respond to people who are alone. I'm a tiger. I'm running through the street. Jeg går om på kigger. I am kicking the upstairs. There's no stopping me. On the cruise ground. Det var i orden, du. Han er klar på det hele, du. Jeg har fundet en lille dukke. Kan vi bruge den til noget? Okay. Sig lige til, hvis jeg finder en Ouija board, alright? En Luigi board. Contasaurus board. Et Mario board. Mario, please show yourself. We are not shown in the mirror. We are vampires, guys. We are vampires. Yeah, that is not. I found it. Okay. Så der er en book her. Med the book with ya. Jeg kan ikke huske, at det var lige her. Det kan være, det er oppe af sådan på. I will look. I will look, my friend. My friend, I am looking at the moment. I'm the looking at the gilk. Jeg så en video fra en der spiller Six Siege i går, ikke? Og han har savet op i to omkring 2 år for at så kunne købe alpha packs, ikke? Hvor han købte og så havde han 1000 alpha packs. Åbnede dem alle sammen op.
han fik sådan, og han fik sådan 700 duplicates. Men han fik også nogle ting, der var rimelig seje, så det var godt nok. Ja, ja. Han fik han havde rimelig mange penge til sidst. Nej, han kan ikke have pakker med. Nej. Ja, jeg er ude for at spare til en anden pakkeåbning, fordi han der får nok rimelig mange views her i pakkeåbningen. For helvede, mand, det bliver fucking koldt. Jeg fryser. Jeg fryser, guys. Jeg fryser for helvede. Det er fandme koldt. Fryser du ikke for helvede, AK? Hvorfor fryser du, mand? Du må fryse mega meget. Hey, 4. Sådan, der får flyttet 2 centimeter. Det er perfekt, dude. Give us a sign. Give me a sign. God! Der er sådan 3 grader. I guess that counts as a sign. Måske skal vi ud og have noget, noget kamera eller noget. Nu er vi mest ved, hvor vi er henne. Det er ikke i fryseren. Hey, I ved godt i gamle dage, når det var, at man havde is ind i sit køleskab i stedet for, ikke? Det, man, hvorfor havde man ikke bare ghosts? Det kunne man bruge, så hvis man havde ghosten derinde, så ville det være koldt, og så behøver man ikke is. Internal is. Jeg tror, det har noget med at gøre med, at ghost ikke eksisterer. Fruit salt, crucifix. Jeg tager crucifix med en, så. Og selvfølgelig kunne de så godt bevæge sig med, hvis man fandt en eller anden måde at containe dem på. Er du stadig i live, AK? Jeg kan høre, der skete et eller andet. Jeg kan høre, den træk vejret. Han sagde... Jeg nåede ikke at tage kameraet frem. Det går nok. Det var et barn. Et barn, mand? That's racist. What? Hvad sker der? Huh, I don't know. Hvad? Mit kamera forsvandt. What? Prøv lige stopping, jeg tror det fordi... Jeg tror vi har sådan kamera, ja vi har sådan kamera. Jeg ved den fucking, vi havde sådan kamera, tror jeg. Nå. Har du lagt det? Jeg ved det her. Ikke nogen fingeraftryk nogen sted. Så ikke sådan noget. Læg det på lyset, mand. Nej, det er lort sted. Kan jeg gå ud og kigge? Har du taget, husk at tænde for dem? Ja, han har noget spil på. Okay. Jeg går ud og kigge. I'm a racing car. Hey, that ghost house, boys. A ghost house, boys. Spiller ham, man. Er du sikker på, at det ikke bare er sådan en reflection af dig eller eller? Er det ikke? Det vil han være sig ikke, den der. Ah, I don't know, tag billeder af ham. Hvad er det mere, vi har fundet ghost dog, vi skal finde ud af de andre ting? Jeg går op med en, hvad hedder det? Med en ghost riding mere. I'm a racing car. I'm coming! Har vi ikke spilboks derinde? Nej! Hvad fanden laver I, mand? Hm? Hvad er der på, du har der spilboks? Jeg er på vej, boy. Jeg troede, vi havde en. Hvad FM for en ting skal være på?
det her det er Santa Dean the Game, Supernatural the Game. How are you? How old are you? Are you in here? Are you in here? Away. Okay, det virker. Lad os se. Poltergeist, gin eller mere? Poltergeist, gin eller mere? Poltergeist, gin eller mere? Poltergeist, gin. Okay, så det er enten freezing temperatures, level 5. Åh, oh, shit, den er herinde! Fint billede af den dog. Okay, så Poltergeist gin eller mere? Poltergeist. Så enten fingerprints. Vær stille. Hello boys, I'm alive. Jeg var i gang med at tjekke efter hvad det var vi skulle kigge efter, okay. Så enten EMF på, nej enten hvad hedder det, freezing temperatures, EMF level 5 eller fingerprints. Sagde jeg det to gange. Han kom herfra i hjørnet herhen. Han kom fra hjørnet herhen. Hvad var det du sagde det manglede? Okay, to sekunder. EMF level 5, fingerprints og freezing temperature. Let me see what they. EMF level 5. Nej, vi havde Jeg er sikker på, at jeg har set den. Jeg troede bare, vi havde den til at se den, ikke? Jeg troede, vi havde den, så jeg sagde den ikke højt. Så det er gin, eller hvad? Han kom, dengang han kom før, så kom han her fra hjørnet af. Så er jeg ikke om. Da jeg så ham, der stod han bare lige her som skygge. Hvad er det, vi mangler? Det er den lille baby, er det ikke? Ikke noget, nå, vi mangler nok hold med crucifix, tror jeg. Hmm. Det er noget lille baby for motherfucker. Der er sgu, de har været i MSF 5 igen. Det er nok fint nok. Bare lige for at være på det sikre side. Yep. Yep. Here one bear. Se, der var han, der sidder på en af. Hvad var navnet igen? I don't remember. Jeg smider den her ned i pømmen, ligesom med de andre ting. Jeg kan ikke smide over det. Hvem lukker lyset? Hvem lukker lyset? Who the fuck closed the light? Oh, bogen den fløj op og læser noget. Hvor er det efter EMF level 5? Ja, det er EMF level 5.
I'm a racing car. Havde du, tog du et billede af den, eller? Jeg tog et billede af den, ja. Havde du ikke igen? Jeg ved ikke, om det var en interaction, eller om det var ghost billede, men... Lad os lige se, om vi kan finde noget dirty water ind i. Godt ind. Nope. Det er bare water. It's just water. Just water. I'm a racing car. Why is it not dirty water? What the fuck? Hey, lyset er der. Jeg har slukket lyset op. Ja. Er I klar? Yep. Det er Jen, right? Jo, jeg tror det er for mig. Hvad fanden? Det kan vi godt sige. Og så er det så her, I køber Raft, og så spiller vi det. Ah, du. Tror jeg spiller... Raft, det var på tilbud, mand. Jeg tror, jeg spiller noget Six Siege. I'm a racing car! Double dumping me! Din mor, hun er en racing car. Jeg sagde, at jeg kunne lige mute ind på, er unmute på Discord. Nå, man går lige. Pew, pew. Pew, pew. Penis man. Pew, pew, penis man. Jeg er ikke god til det her. Udråbstegn. There's no stopping me. Jeg tror, jeg vil sætte mig til at se videoer, så. Hvad vil du se? Markiplier Raft. Held og lykke. Vi ses. Vi ses. Ja, I. Så smutter jeg også ud. Kan lige godt streame med. Nej, jeg stopper bare streamen.